Nå ja, mor. Ej, det er så fint. Se lige min mors. Se min smukke mor. Hvad fanden? Det er nok fordi, vi kørte den op. Jeg gider slet ikke. Nej, jeg dør. Nej, det har jeg ikke.
Ej, hvor er det søde. Ej, hvor er det søde. Ja. Lærke, jeg har faktisk en gave til dig mere. Jeg gider slet ikke have det. Jo, det vil du gerne. Ej, oh my god. 2, så skal man jo drikke champagne. Er det champagne? Sin første tår og sin hue. Men vi drikker jo ikke alkohol. Så vi har tænkt os at drikke iskaffe af vores hue. Og det lyder skørt, men det blander jeg udenom. Så vi skal lige pakke den ind i sådan noget film, så det ikke kommer på huen. Ew! Mit hår er virkelig klamt. Jeg ligner en mand. Ikke at der er noget galt med det. Godt Lola ikke er her. Er du sindssyg? Så prøver jeg her på det. Og så løfter op. Jeg ved det godt, men jeg vil gøre det. Det har været min drøm. Det er altså okay. Løft hulen op. Ej, det der, det kan man da godt. Det ser. Jeg har indvidet den nu. Gjorde du det, Anna? Sådan der. Det var drømmen, det her. Jeg har nu udlevet drømmen. Jeg skriver pyt i min hue nu. Melissa, er det en god idé? Okay, nu skal jeg holde en meget vigtig tale. Jeg skal altså sige noget vigtigt. Traditionens tro, så skal man skrive sin sidste karakter inde i sin hue. Men jeg har lært igennem tiden af min far, at det er lige meget med karakter, så længe man er et godt menneske. Så jeg nægter at skrive min karakter. I får heller ikke at vide, hvad jeg fik. Jeg vil lære at skrive pyt. Jeg er glad. Var det idyllisk, det her? Intet pres. Caring about me now. Jeg kan holde den bare nede. Selvfølgelig skal man have billeder af vores stamsted. Hej. Ja, hvad så? Jeg håber, at du nåede at se godt ud. Nå, skulle lige. Jeg troede ikke, vi havde dit kamera. Det kunne vi ikke finde. Nej, det havde jeg med til eksamen. For helvede. Jeg sad derinde. Midt under fremlæggelsen, og var sådan her. Det lige går op på mit kamera, er i min taske. Men det er derfor, da jeg kom ud, var jeg sådan, der er lige en, der skal tage kameraet. Jeg føler mig virkelig som en konfirmand. Studenter, halløj, det er så forskelligt, hvad det betyder for en. Og f.eks. Melissa, hun var jo lidt ligeglad. Melissa var jo lidt ligeglad, hvor det betyder meget for mig. Og det er også derfor, jeg kan mærke, at folk forstår, at det betyder meget for mig. Det er så rart. Hallo? Hey. Hvad laver I? Hvorfor? Alle drengene er bare sådan. Mor og far. Jeg sidder med mor og far over og køber drikkevarer.
Nå, hvorfor er det, de begge to ikke tager telefonen? De har lige talt i telefon med hinanden. De har hemmeligheder for mig, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skal, og de sidder hele tiden og snakker om, altså, hvad vi skal, og jeg ved ikke. Og jeg føler mig så smuk på den her hue. Jo, nogle jeg filmede det! Jeg forstår det ikke. Glæder du dig? Jeg købte et båd til. Var det ikke det, jeg snakkede om? Det er jo helt vildt. Det er jo vildt med pigerne. Det er vildt lige 7 minutter siden, jeg sad i bilen og sagde, at det var det her, jeg ville. Det er bare godt. Er det bare helt? Så er det sgu da sejt. Jeg er lidt forvirret. Patrick, så vi 2 timer på det. Skal vi hjælpe dig? For det gynger allerede lidt her, gør det ikke? Jeg tror, det er bare... Jeg vil ikke falde i vandet nu. Tak for det! Oh. We're on a boat! Ja, den gynger jo overhovedet ikke. Ej, hvor er det vildt det her! Jeg bliver nej, hvor er det vildt det her. At drikke? Han anbefalede at køre ind i sådan en kanal her. Jeg ved ikke, om du kender den. Det gør vi så. Kommer vi ind til Nyhavn? Vel. Infused tea. Må jeg tage sådan et? Skål! Alle sammen! Skål! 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 Slut! Skål, at de ligger i studenter! Mor, lad være at snakke sådan om det. Altså, har du en hårdstikker lige pludselig? Ja, jeg får lige det. Vi har en regn. Jeg skal den klar. Hvis man har brugt af benet, hvad er det? Så har vi lige sådan... Nej! Vi snikkerne, så er vi lige sådan... Nej! Ej, se! Ej, det blev ikke værd. Ej, hvor er det vildt det her! Ej, hvor er det vildt det her! Kan vi også tage bedre? Nej. Ja, tag lidt bedre og alt sådan noget. Og vi kan tage billeder af Lærke. Jeg vil tage et billede af Lærke. Stop nu altså! Jeg har bare sådan en halv pepperoni. Jeg er ligesom om. Okay, Vinnie. Det ligner ikke, du har mad i munden nu. Så... Ikke sejl lidt i den der. Ej, hvor er det søde. Ej, hvor er det tilfældigt. På jorden, ikke? Ej, hvor cute, hva'? Nå, kom gift, hva'? Grin du lige sådan der? Er vi ikke enige om, at hvis vi så var sejlet ned der, så skulle vi alligevel op? Altså, Nyhavn er over på den anden side den vej, så vi er slet ikke tæt på Nyhavn. Nå, men det er jo godt. Ja. Nej, nu. Nå, jeg har lidt. Godt lys. Kom så. Perfekt. Dine øjne. Oh my god. Nej, nu er det ikke så godt mere. Ja, sådan der. Ja, det er meget bedre. Du vender i vandet, ikke? Så hopper I ned efter mig. Lærke, kig på mig. Den anden vej, jeg bruger. Kan du kigge op? Det er sådan der. Ej, det er ikke så godt sådan der. Ikke nu. 3, 2, 1. Gør der? Ej, det er ikke godt. Okay, jeg tager billeder op, og der kommer svaner der, okay? Når de kommer. Tak for det. Tillykke. Mange tak. God dag. Tak. Ja. Vi har aldrig smagt det her IC før, så det er en first try. Smag den. Så er det faktisk okay. Okay, så er det min tur. Det er faktisk okay. Man kan ikke se på mit hår, det sidder, vel?
Det er jeg jo da. Jeg ser så klar ud. Vi skal lige have en lille madpause. Mor og far, dem skulle lige hjem og gå med Palma. Så vi har været så på strøget. Jeg har købt en masse bøger. Jeg elsker bøger, så det gør mig så glad i hjertet. Og nu skal vi lige have en lille smule mad. Jeg har ikke spist noget af. Der er en, der skrev til mig, hedder du Shakira? Ja. Shakira? Ja, da.